Velkommen til denne tekniske guide om MSI Creator Z16. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis nogle taster på din MSI Creator Z16 ikke reagerer, kan det skyldes, at der er sket en fejl i tastaturet eller forbindelsen til hovedkortet. Hvis du ikke får det repareret, kan det føre til, at du ikke kan bruge din computer effektivt, hvilket kan være frustrerende i det lange løb. For at udføre reparationen skal du bruge en lille S-krone-rugetrækker, en plastikpudeværktøj, en antistatisk wristband og en ny tastaturkomponent til MSI Creator Z16. Først skal vi åbne enheden forsigtigt. Brug plastikpudeværktøjet til at løsne S-kronerurene og adskille de to halvdele af din computer. Vær forsigtig med at undgå at beskadige kablerne indeni. Når du har åbnet enheden, skal du finde tastaturkomponenten. Det er normalt placeret lige over hovedkortet. Hvis du ser nogle synlige skader på kablerne eller tastaturet, skal du tage dem ud. For at gøre dette skal du fjerne de S-kronerurer, der holder tastaturet på plads. Når S-kronerurerne er fjernet, skal du forsigtigt trække tastaturet ud og frakoble det fra hovedkortet. Husk at være opmærksom, så du ikke beskadiger andre komponenter om krogningen. Når det gamle tastatur er fjernet, kan du installere det nye tastatur. Forbind det til hovedkortet igen og sørg for, at det sidder ordentligt fast. Fastgør det med S-kronerurerne og vær sikker på, at alt er på plads, før du lukker enheden. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har lukket enheden, skal du tænde den og teste tastaturet for at sikronere, at alt fungerer korrekt. For at undgå, at dette problem opstår igen, anbefaler vi at holde tastaturet rent, undgå at spise eller drikke i nærheden af din computer. Desuden kan det være en god idé at bruge et tastaturcover for at beskytte mod støv og snavs. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.